Godt. Er du klar? Ja. Du skal lige en lille smule tilbage. Du skal bag på stregen jo. Lidt tilbage. Sådan. Er du klar? Nej, så kan vi jo ikke, din Helle. Nej, fordi så er du for langt væk, så kan jeg ikke tage dig med benene. Er du klar? Er du klar? Ja. Okay. 1, 2, 3, nu! Er det sjovt? Er den færdig? Nej, jeg er da fuld gang med at optage dig. Svæver du? Ja. Rammer du slet ikke jorden? Jo. Jo, au for filan da. Vi kan prøve igen. En gang til. Står du rigtigt? Ja. Ud med armene. Godt. Nej, Celine, jeg kan ikke nå dig derovre. Er du klar? Wow, der var jeg lige ved at gå galt. Er du klar? Nej. Nå, okay. Jeg kan lave en streg. Ja. Ja, fint. Du har lavet en streg. Er du klar? 1, 2. Du skal altså en lille smule tilbage, skal. Der. Er du klar? Okay, du skal lige lave en ny streg. Det er så i orden. Er du klar? Ud med armene. Fik du gyngen lige på numsen? Nej. Rammer du slet ikke jorden? Nej. Det er dig. Nej, jeg gør heller ikke. Jeg prøver at holde benene oppe. Det er lidt svært, fordi du sidder på mine ben jo. Er du færdig? Nej. Vi bliver nødt til at bremse nu, for ellers så taber jeg dig. Så er det dig. Jo,